kan glæde sig til en mangfoldig festival med rigtig meget god musik, kvalitetsmusik. Vi tager hele turen rundt om Østersøen, et band fra hvert af de 10 lande. Vi har jo 10 års jubilæum. Og så skal vi en rejse ned ad en af de gamle handelsveje i Europa, den gamle østlige Ravvej Bernsteinstraße, hvor vi også har fundet grupper fra. Stemmen er hovedinstrumentet i år, så der bliver fantastiske sanger og sangskrivere, kor og så videre. Så skal vi have vores eget ensemble op på scenen, og de skal skyde den af. Og det gør de i Flensborg Hus søndag eftermiddag med Dybbøl-koncerten. Det vil jeg ikke sige i selskab med mig. Nå.